Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den video. Som I kan se, så står jeg ude foran en Elgiganten, og det er der nemlig en helt speciel grund til. Fordi hvis I har set min seneste video, så har jeg nemlig fået en ny ansat, som er Anders. Nej, hvad så der, mand? Det er ham her, det er ham her. Og når man er ansat hos mig, så skal man have det bedste gear. Ja. Og det vil sige, Anders, vi skal ind i Elgiganten, og så skal vi have fundet dig en masse lækkert. Så vi laver den der type video der, hvor du får mit dankort en hel dag. Tak for det. Så vi skal ind og give den gas nu. Ja, det er klar på det her. Ja, det er klar på det. Lad os vende for. Det er fordi, jeg er gået herover, fordi jeg ved jo, at mit setup det er sådan lidt. Det er lidt halv træls at kigge på. Så jeg tænker, nu skal jeg skal have et eller andet. Mm. Jeg er sådan lidt i tvivl om, hvad der fungerer, hvad der ikke fungerer. Jeg prøver at bruge en mus, og jeg skal bruge et tastatur. Og muligvis også en ny musemod, for den jeg har, den dame er ulækker. Der er også nyt hjemmefra, fordi at, jeg har lavet sørget for noget grej til dig. Det ligger ude i bilen. Det tjekker vi lige bagefter. Okay. Men udover mus, tastatur og alt muligt andet lækkert. Selvfølgelig for Steel Series A. Skud ud. Hvad mangler du til setup? I teorien, så har jeg jo en pivgammel computer. Det er en pivgammel computer. Der er nogle gaming laptops herovre, kan jeg se. Hvad tænker du der? Jamen jeg ved jo, at jeg skal til at redigere, så det skal jo gerne være noget, jeg kan have med på fart. Vi skal have en bærbar. Skal det være en gamer-bærbar? Ja, en del. Jamen altså, måske gamer-bærbar, men jeg har faktisk også tænkt lidt Mac. Jeg vil så sige op til 22 timers batteritid. Jeg ved, at vi skal ret meget på fart i løbet af den næste fremtid, så jeg tænker, at det er godt, at der er noget batteritid på. Hvad koster den? Og den her, den koster bare lige sådan 22.000. Ej. Skal det ikke være det? Nej. Prøv at kigge på de andre. Det er sådan noget 17. Nej. 11 er over. Nej, nej, nej. 11. Det er jo stjerne eller starlight. Du er klar med den her. Tror du ikke? Du skal også huske, hvis du skal have kvalitetsvideoer, Mr. Jax, så skal du også huske, så må man lige offer lidt for det. Skal jeg sige, hvad end medarbejderen anbefaler? Okay, lad os gøre det. Prøv at du bliver simpelthen nødt til at hjælpe mig, fordi nu har jeg kigget lidt rundt. Jeg skal bruge en computer. Jeg skal bruge en MacBook. Og den skal bare sidst bare to. Men skal det ikke være den her over? Nej. Den koster kun 8 eller sådan. Nej, prøv nu at se. Jamen, den skal bruges til videoer, det giver. Forestil dig, at du skal... Jeg skal nærmest kunne klippe en Hollywood-film. Okay. Ja. Hollywood, ja. Ja, det kan jeg love dig for. Actionfilm. Ja, det kan jeg love dig for. Det bliver helt vildt nu. Altså, hvor tænker hvor vi hen af? Altså, jeg tænker jo umiddelbart, jeg tænker, I skal bruge den til at rendere, og det er noget Hollywood, siger du. Ja, det er helt klart op i den store model. Det er det, jeg siger. Lige lige noget, det duer ikke. Vi skal op have noget med noget køling og processorkraft. Vi skal rendere i høj kvalitet, og I kommer til at sidde rigtig lang tid foran den. Så en stor skærm er selvfølgelig også en rigtig del. Det er godt nok den, du får lukket ud af mig. Ja, prøv nu at se. Han har totalt styr på det. Han ved, hvad han sælger. Det koster kun 22. Ja, der må du lige, altså kun 22.000. Hvad med sådan noget som lagerplads? Det er også lige brugt en SSD. Vi skal lige have lidt ekstra. Hvis I følger med mig, så har jeg det helt rigtigt produkt til den her SSD. 2 terabyte. Vi tog ekstra terabyte. 1050 megabits i sekundet. Så er den lige så hurtig som computeren derovre. Det er Lyne McQueen med speed på. Kom lidt. Det kan jeg sådan lidt så. Jo, det skal jeg da bare bede om. Så med en stor MacBook. Så er vi i dame altså godt kørende. Det kan jeg mærke. Okay, kan du se? Nu har jeg kortet her krul. Nu lægger jeg det på. Bum, så er der harddisk, og der er dame en MacBook på fyren. Men Jacob. Kæft, mand, du har det godt. Jeg har det totalt lækkert. Jeg kan mærke, at jeg er ikke færdig nu. For jeg har jeg ikke stadig dit kort? Jo. Ja. Det er bare fordi, jeg er en lille smule sulten. Og hvad, hvis jeg nu giver, skal vi så ikke til at spise, hva'? Det er jo mig, der giver. Jamen, det er jo mig, der lægger kort på. Altså, jeg lægger dit kort på. Det er heldigt for dig, jeg er også så sulten. Lad os komme afsted. Men jeg har faktisk lige noget, jeg lige skulle vise dig jo. Ja. Så lige smid lige tingene ind en gang. Fordi at du nævnte jo, at vi sad og kiggede på noget grej derinde til de gaming setup også. Og så heldig som jeg er, så er jeg også sponsoreret af SteelSeries. Så hvis I bruger backkoden Jackstyle inde på SteelSeries.com, så får I 12% rabat på hele jeres order. Og de har alt muligt lækkert gear, når det kommer til gaming. Nu har du fået et setup til ligesom at redigere videoer på. Men du kan også godt lide gaming. Jo. Kæmpe fan af game. Så smæk på den her. De har altså sendt lidt af hvert her, kan jeg godt fortælle dig. Op. Skal vi lige se her. De har faktisk sendt en stor musemod til dig. Ja. Hvad har de ellers sendt? Jeg ved, de har nemlig også sendt noget til mig. Jeg skulle nemlig også have noget af deres nye. Så har de sendt et Artis Nova 7 Wireless. Have et Nova Pro. Lasse headset. Er det ikke du skal have? Jo, det tager jeg da med gang. Et keyboard. Apex Pro 10 Keyless. Åh, det er fedt. Skal jeg se det? Jeg kan jo godt lide, at de ikke har knapper herover. Så det her ja, det er kun det, man lige skal bruge. Ja, det er præcis. Nej, ved du hvad så? Også fikse en ny mus. Det er fedt. Så jeg tænker, at vi skal have sat alt det her op derhjemme. Men jeg sagde også til SteelSeries, det er sgu lidt unfair, hvis det kun er Anders, der får noget. Så vi giver også en RX 3 væk. En Nova 7 Wireless headset. De har nemlig også sendt et ekstra tastatur. Så du kan simpelthen vinde et Apex Pro 10 Keyless keyboard. Et Nova 7 Arctis Wireless headset. Og en RX 3 Wireless mus. Det eneste, du skal gøre, det er at skrive ned i kommentarfeltet, at hvis du nu havde et kreditkort en hel dag, og du havde alle de penge, der skulle være der på, men du kunne købe én ting, hvad skulle den ene ting så være? En ny gamingcomputer, en MacBook som Anders, en ny bil måske? Skriv ned i kommentarfeltet, og så er du med i konkurrencen om at vinde et helt lækkert setup på SteelSeries A. Vi skal ud og have noget andet. Det kan jeg godt lide det her, Jacob. Det er jo lige mig. Man, det er også frokosttæppe på god pris. Der er åbent. Det skal vi ind og have noget af det her. Det kan jeg love dig for. Jeg har så lang tid siden, at du var fra sushi sidst. Sidst, at jeg har været på restaurant som det her og spise sushi, hvor det lige er blevet lavet, det er over 2 år siden. Min far har lært mig at bare kunne spise det der købesushi for Lidl. Jeg håber
kun det er Anders, der har brugt penge på sushi i livet. Det lyder simpelthen for, altså det lyder som en tyndskid, der er klar på at indtræffe. det er faktisk slet ikke så slemt. Stop the cap! Men når jeg så smager det her, så kan jeg jo godt smage altså en verdensform. Har du smagt det der? Prøv lige tage den. Altså, den har jeg bestilt, men du må gerne smage. Jamen, det var bare først for os, så tænkte jeg, det skulle jeg bare ved. Hvad er det der i? Hvad er det? Noget sukker er der i, og sådan noget, noget laks på toppen ligner det. Mm. Han er god. Han er bedre lige nu. Ej, det er fandme lækker. Nu har jeg lige et spørgsmål. Nu hvor jeg alligevel har dit kort i dag, ja. Så vil jeg bare spørge, skal vi så ikke forbi Antix og købe noget tøj til mig? Du har også tøj nu. Kunne det ikke være sejt? Jeg tænker lige, vi lige skal finde dig en ny t-shirt eller hoodie. Ja, det er det, jeg tænker. Prøv nu at se der, hva? Hvad siger du så? Så når jeg kommer hjem med sådan en her, så kommer min kæreste kigge på mig og sige, Anders, der er en ting, du har fået i løbet af dag, og det er stil. Ikke bare det til dig, men også stil. Hop nu ind og køb noget, fordi der er faktisk snart ikke flere Just Prime t-shirts tilbage, så skynd jer. Vi er kommet ind i lejligheden nu, hvor at, jeg bor, og det herinde, det er altså min setup. Det er det super gamer setup. Der står lidt Mountain Dew, lidt snacks og lidt af hvert. Det er helt, plejer det ikke at være stof på siden af dem her? Der plejer nemlig at være stof. Ja, den er godt crusty. Her har vi et eller andet tastatur også, der også har set bedre dage. Og en mus eller en musimod. Ja, Anders, det Det der, det skal laves om på. Fuld stil series. Det får vi fikset. Og så herinde har du dit der skal der være dit editor setup. Og lige nu, der er jo... Det er jo gæsteværelset lige nu, og der smider vi setupet på herover. Så om en time tid, der kommer jeg tilbage. Det er klar på. Så er der ikke klamme mus eller noget andet sjovt herinde. Fuld stilseries gear. Det er klar på. Og så laver vi et kæmpe editor setup her. Er det ikke det, vi gør? Jo, er du klar på det også? Få se her. Det er en time senere, og du kommer i det helt rigtige tøj. Ja, jeg har både været i bad og har det totalt lækkert nu. Vi skal altså opgradere det setup, Anders. Det der, vi stod og kiggede på lige før. Det fungerer ikke. Nej. Så det, vi har her. Det er en musemotte, SteelSeries QCK Heavy, en RX 3 Wireless, så Apex Pro 10 Keyless her, kæmpe lækker keyboard, og et Artis Nova Pro Wireless, og det er jo fordi, når du skal sidde i gamen, når du skal sidde og redigere, ja. Det er der faktisk også Bluetooth, så du kan faktisk godt sidde og køre det på begge. Du er smart. Men jeg synes, det er bare, skal vi ikke lave en klassisk footy timelapse, og så bare lige få sat det hele til en gang. Jamen, Anders, du har fået nyt setup. Det har jeg, det er fandme lækkert. Hvad synes du selv? SteelSeries keyboard, SteelSeries mus, nyt SteelSeries headset og musemod. Jeg synes, det er totalt blæret. Altså, det er... Jakob, tusind tak for det. Altså, jeg er mega glad for det. Du skal tage game nu. Det skal jeg. Det kan jeg love dig for. Ikke nu. Skim siden af. Vi skal ind og bygge redigeringssetup. Fordi nu har han et sted, han kan sidde og game, når han er frit. Nu skal vi også til et sted, hvor han kan sidde og klippe de her videoer her. Okay, nu skal vi se her. Hold da. Du er lejlig i dag. Ja, det føler jeg det. Prøv at høre, julen den er kommet tidligt over. Det kan jeg mærke. Den er jo kæmpe, den her. Det er 16 tommer. Så har man lige pludselig. Du har også en MacBook Pro, hva'? Kan man godt tænde den, eller skal den lige have noget strøm på? Så var min tanke lidt, og det kommer lidt an på, hvordan du lige gerne vil redigere. Du kan jo sidde her med den, og så har man den her 4K-skærm her ved siden af. Du kunne jo godt sidde sådan her, og så bruge den her som sikkerhedsskærm faktisk. Det kunne jeg godt forgå, fordi så har jeg, når jeg sidder og redigerer, så har jeg alle videoer herovre, så kan jeg se, at du kører ud i feed. Ja, og i og med, at du nogle gange skal være på farten og sådan noget, og vi skal lave ting sammen, præcis. Så er det måske meget godt, at du lige lærer at kunne bruge alt det her, frem for at skulle bruge en mus keyboard hele tiden. Ja, det er præcis. Hvis brohaven kan redigere på det her, så kan B2000 også. Ja tak. Skal vi prøve at smide noget strøm til? Lad os gøre det. Jeg finder uden. Så er den simpelthen åben. Jamen, Anders, tillykke med dit setup. Ja, tak for det. Jeg tænker, du er sådan rimelig set til at skulle gå i gang med at lave lidt arbejde for mig. Fuldstændig. Jeg har ikke kun hyret Anders til at lave alt det arbejde, jeg ikke selv gider. Det er også for, at vi kan have det fucking sjovt sammen. Det skal vi. Vi skal lave noget fucking fedt content til jer derude, så hvis I har nogle idéer til, hvad mig og Anders vi skal. Skal vi tage ud med nogle personer og spise noget mad? Skal vi tage ud og filme en eller anden vild serie? Skal vi hoppe i faldskærm? Hvad skal vi? Fortæl det! Anders han skal stå for at gøre det. Det kan også være, han skal overraske mig med et eller andet. Hvad skal Anders overraske mig med i en video? Gå lige ned lige og skriv det i kommentarfeltet, så kan jeg love dig for, så udsætter vi Jakob for det vildeste. Det bliver fucking godt det her. Anders er i hvert fald fucking klar til at få lavet mest fedt content. Nu er setupet der. Så husk, hvis du ikke har gjort det, subscribe lige til kanalen for pokker da. Skynd dig at få det gjort. Tryk lige også på klokken, fordi så er du sikker på, at du er opdateret på, hvornår de næste banger-videoer de kommer ud. Ja, tak. Det her det bliver pissegodt, Jakob.